Jamen, jeg startede egentlig småt ved, at jeg selv begyndte at prøve at lave en hjemmeside, fordi at jeg ikke selv var i stand til at finde mig et fritidsjob. Jeg ledte i avisen, og jeg ledte på Google, og jeg ledte en masse steder, og jeg kunne ikke finde et fritidsjob, og derfor så besluttede jeg mig for at starte Job til Unge. Og så begyndte jeg som sagt bare så småt med at lige så stille at lave en hjemmeside, som så stille og roligt og stadigvæk bliver bedre og bedre hver dag. Vi bruger rigtig meget Facebook. Vi bruger rigtig meget søgemaskineoptimering, som gør, at vi kommer højere op på Google og bliver mere synlige. Vi bruger Instagram, vi bruger Twitter, vi bruger YouTube, og så bruger vi også Kickstarter for at få vores virksomhed ud til så mange mennesker som overhovedet muligt. De gode ting er jo, at man lærer en hel masse, og de andre gode ting er også, at man lærer en hel masse nye mennesker at kende, og ja, hvis jeg skal være helt ærlig, så er det faktisk svært at finde nogle negative ting ved det overhovedet. Det kan være lidt langtrukken nogle gange, og det kan måske tage lidt lang tid, og det kan være lidt hårdt og lidt tidskrævende, men alt i alt er der kun positive ting. Det er sjovt, det er lærerigt, og det er spændende, og man lærer generelt bare en hel masse ting og en hel masse nye mennesker. Mit bedste råd til en ung iværksætter vil være at glemme alle de fordomme, der er, fordi mange har en eller anden tendens til at bilde sig selv ind, at det ikke kan lade sig gøre for dem at blive iværksættere, fordi de enten ikke er gamle nok, eller fordi de ikke har penge nok, eller fordi de ikke har tid nok. Og det vil jeg egentlig bare anbefale, at man skyder ned, og man simpelthen bare siger til sig selv, at jamen prøv at det her, det kan jeg godt, og hvis jeg ikke kan det, og jeg finder ud af, at det ikke lykkes, jamen så har jeg i hvert fald prøvet.